Her ses GMS 120 Professional, den kalibreringsfrie multidetektor fra Bosch. Med GMS 120 kan du med aktiveret gipspladefunktion detektere træbjælker ned til en dybde på 3,8 cm. I tilfælde af et positivt detekteringsresultat skifter instrumentets lysring farve, og der udløses et akustisk signal. Den innovative Center Finder-skala letter en præcis lokalisering af genstanden og angiver midten af den detekterede genstand. Gennem åbningen i midten af lysringen kan du markere midten af den detekterede genstand. I Livewire-funktionen registrerer GMS 120, hvis den føres meget tæt eller lige hen over en spændingsførende ledning og advarer med en hurtig tonefrekvens og ved at lysringen blinker rødt. Spændingsførende ledninger kan detekteres ned til en dybde på maksimalt 5 cm. I metalfunktionen kan jernmetaller endda detekteres ned til en dybde på maksimalt 12 cm. Det belyste display er også nemt at aflæse ved dårlige lysforhold og fra forskellige vinkler. Den mest pålidelige detektor i sin klasse, GMS 120 Professional.